Jeg tror tit, jeg beskrev mig selv som en hundelort på gaden, faktisk. Det var meget irriterende at jogge i, men man var fandme ikke oven i den en gang til. Han begyndte at køre lidt på mig og fortælle, at det var ikke helt godt nok, de ting, jeg gjorde, og hvem skulle kunne elske mig, hvis jeg ikke engang lige kunne finde ud af at vaske ordentligt op, eller jeg ikke lige havde maden klar, når han kom hjem og sådan. Han fik mig til at tro på, jamen, hvad han mente var rigtigt, det var det rigtige. Men det endte jo ud i en hverdag med enten fysisk eller psykisk vold. Altså, de ting, han sagde til mig og gjorde ved mig, det kørte mit selvværd endnu længere ned. Det fik mig til at tro på, jamen, jeg var intet værd. Altså, jamen, jeg var jo på ingen måde lykkelig. På ingen måde. Altså, i mine øjne var jeg jo ikke andet end, ja, ingenting faktisk. Så jeg priste mig jo bare lykkelig på, at der var bare en, der ville have mig. Om jeg så skulle finde mig i tæsk eller ej. Bare der var en, der ville have mig. Han havde selvfølgelig også sine gode sider. Der var jo de søde, rare perioder, som også fik mig til at blive og undskylde over for familien, som efterhånden regnede ud, hvad der var sket. Og sådan, nå ja, men han kan jo også være sød, og han skal nok ændre sig. Og da det var, jeg blev gravid som 19-årig, så tænkte jeg, nu sker forandringen. Fordi nu skal vi være en familie, og så stopper han med at slå og alle de ting. Og det gjorde han også, imens jeg var gravid. Jeg er 100% sikker på, at min far mange gange har stået og tænkt, nu skal den mand have. Men man kan ikke hjælpe folk, der ikke vil hjælpes, og han kunne jo gøre alt, hvad han ville. Jeg ville jo stadig løbe direkte tilbage til manden, og der var jo flere gange folk sagde, men nu anmelder du ham simpelthen. Og jeg kunne også sidde lige i øjeblikket og sige, ja, nu gør jeg det. Men når det kom til stykket, det ville jeg ikke. Mest af alt, fordi jeg var bange for, hvor mange tæsk ville jeg så få, når han kom ud igen. Men jeg forsvarede ham jo, og så er det rigtig svært at hjælpe mig. Det var langt ude af min families hænder. Jeg åbnede ikke op over for dem, og jeg tillod ikke nogen at hjælpe mig. Det passer meget godt med, at min søn han var en måneds tid gammel, og der begynder det sådan stille og roligt at vise sig igen, hans aggressive adfærd. Han begynder at kaste med tingene, og ender også ud i at skubbe mig ind i ting og sager. Og jeg kan huske, at jeg tænker, at det er løgn. Nu sker det igen. Jeg tænker på, at jeg skal beskytte det her barn, som jeg nu har sat i verden. Så det ender ud i, at jeg går fra ham. Lige inden jeg når bunden, der mister jeg min bror i en bilulykke. Og der mister jeg simpelthen forbindelsen til alt. Der kan jeg ikke mere. Der tænker jeg på som det eneste at bare gøre ham selskab. Han var 19 år, og hans kæreste var 6 måneder henne med deres fælles barn. Og den var for svær for mig at sluge. Den ville jeg faktisk ikke engang acceptere før næsten 2 år efter. Og jeg blev jo indlagt umiddelbart efter. Og jeg nåede lige at blive udskrevet en uge, og så blev hans datter født, og så var jeg jo så ind igen på psykiatrisk afdeling. Jeg kunne ikke bunde mere, hvis man kan sige det sådan, og strømmen rev mig længere og længere ned. Der skulle noget seriøs hjælp til. Der havde jeg gået for længe og båret på alt for mange ting. Det var simpelthen umuligt for venner og familie at gribe mig der. Der var jeg faldet for langt. Jeg kan huske, at jeg havde tændt nogle lys omkring et billede af min bror, og det var måske et halvt års tid efter, han var død. Og hvad det præcist var, der udløste det ved jeg ikke. Men det var bare tankerne en stille og rolig aften, der lige gled lidt, og jeg tænkte, jamen, nu ved jeg det. Nu ved jeg, hvordan jeg ændrer tingene og gør alting godt igen. Og det var da helt bestemt at tage mit eget liv. Og
Jeg havde jo af lægen fået ordineret nogle piller til at berolige mig. Jeg har i hvert fald taget over 50 piller. Men næste morgen, der vågnede jeg, og jeg havde det rigtig, rigtig dårligt. Også fysisk, fordi jeg havde taget en masse piller, min krop ikke kunne rumme. Og der ringede jeg faktisk til en læge og sagde, prøv at jeg har taget en masse piller, og jeg er altså vågnet. Så jeg er i hvert fald ikke død, det har ikke lykkedes mig. Der var det jo så, at lægen sagde, at vi ringer lige efter en ambulance, som kommer og henter dig. Og så blev jeg jo så kørt ind på psykiatrisk skadestue, og det var så åbenbart ikke nødvendigt med en udpumpning, gudskelov for det. Men så hvordan det har lykkedes mig at klare det ved jeg ikke. Det kunne lægen heller ikke helt forstå. Men jeg handlede i hvert fald i det ønske lige nu her, at nu vil jeg dø. Og stadig med et lille råb om hjælp i håb om, at der var noget, der kunne blive bedre. Jamen, der skete jo det, at jeg blev jo indlagt. Og det var meget on-off i faktisk et års tid. Til sidst, efter et år ind ud af sygehuset, og med en søn, jeg næsten ikke havde selv, får jeg jo den besked, at hvis jeg ikke får det bedre snart, så mister jeg min søn. En ting var, at jeg gentagne gange havde tænkt på at selv forlade ham, men at der var nogen, der kom og bestemte, at nu ville de tage ham fra mig, det kunne jeg ikke bære. Så jeg tog imod et tilbud fra kommunen om at komme på en familieinstitution, hvor der var særligt stor fokus på at hjælpe mig ovenpå igen, samtidig med at skabe en struktur og en hverdag for mig og min søn, og lære mig at se min søn og imødekomme hans behov og rumme hans behov. Jeg har lært at stole på folk, og ikke mindst stole på mig selv. Stole på min egen dømmekraft. Og det, jeg gjorde, det var godt nok. Men det var en meget, meget lang og hård og sej kamp. Og det kommer ikke bare af sig selv. Det er noget, man skal kæmpe for. Det tager sin tid, og det er okay, at man tager 2 skridt frem og 1 skridt tilbage. Det gjorde jeg mange gange, og nogle gange så tror jeg også, jeg tog 2 skridt tilbage. Men jeg kom frem, og jeg lærte at acceptere min brors dødsfald, men at sådan var det. Og ikke mindst lære at læse andre signaler, og vide, at aldrig nogensinde skal jeg blive slået igen. Og der er aldrig nogensinde nogen, der skal fortælle mig, at jeg ikke er god nok. Det kan godt være, at jeg ikke gjorde det godt nok engang, men jeg gjorde altid mit bedste ud for de ressourcer, jeg havde. Havde jeg været død den dag, så var der så mange ting, jeg ikke havde oplevet nu. Så mange smil, så mange kram og så meget kærlighed. Men det ville være forfærdeligt, at det er bare på ingen måde en udvej. Jamen det, jeg lever for den dag i dag, det er først og fremmest min søn, mine søskende, min nevø, min familie, venner. Det er ønsket om at komme ud og arbejde med det, jeg virkelig brænder for. Og jeg ved, det kan lade sig gøre. Der er som altid forhindringer, og det vil der være livet igennem. Men jeg ved, jeg kan klare det. Og sådan en nedtur, som jeg har haft, helt nede allerdybeste hul, der sætter det tingene i perspektiv, når jeg har det så godt, som jeg har det i dag. Det er, jamen, jeg sætter virkelig pris på livet, og det at have det godt. Det gør også, at jeg kan føle mig helt oprigtigt lykkelig. Det tror jeg ikke, jeg kunne, hvis ikke jeg havde prøvet at have haft det så svært. Det er sådan lige en gang imellem, får man lige sådan en skud af lykke. Og det er værd til det 10 gange mere, fordi jeg har prøvet at være så langt nede. Alle er til for noget, og alle kan bidrage med noget, og det kan godt være, at man føler sig rigtig usel og ligegyldig, men det er man ikke. Når man sidder en dag og har det rigtig skidt, kig dig omkring, se, men jeg har jo faktisk de veninder, der en gang imellem sender en sms, eller min mor skriver en gang imellem, ringer en gang imellem og spørger, hvordan jeg har det. Der er altid nogen, og de er der af en grund, og det er ikke fordi, de ikke kan lide en. Folk er der, fordi de holder af en.
Også selvom man måske ikke altid kan se, hvorfor. Har man det skidt? Snak om det og kom ud med det. Og føler man, at venner og familie ikke er tilstrækkelige, jamen, så er der også en masse professionelle, der er psykiatrisk skadestue, og jamen, der er også psykologer, det behøver ikke at være en indlæggelse. Altså, der er så mange ting. Det er bare at råbe højt. Så er der nogen til at gribe dig.